Himlen og helvede, begge vigtige ting i Bibelen, men hvad betyder de? Og vigtigst af alt, hvad betyder de for folk? I sidste uge jagtede vi et svar på, hvad himlen betyder. I denne uge starter rejsen et helt andet sted. Hvad er helvede? Bibelen må kunne give et svar. Hebræer, hellenism. Helvede? Hvis din hånd bringer dig til fald, så hug den af. Du er bedre tjent med at gå lemlæstet ind til livet, end med begge hænder i behold at komme i helvede, til den uudslukkelige ild, hvor deres madikker ikke dør, og ilden ikke slukkes. Jeg er taget på gågaden for at høre, hvad folk i dagens Danmark forbinder med helvede. Et sted langt nede under jorden, hvor der er flammer og varmt og træls at være. Mørkt og ild og rød. Helvede for mig, det er et sted, hvor Gud ikke er. Jeg er nu på vej til Vejle for at møde et medlem af Indre Mission. Heroppe der bor Christian Nielsen, han er medlem af Indre Mission, og jeg vil nu gå op og høre ham, hvad han mener helvede er. Hvordan forestiller du dig selv helvede? Jamen, jeg ser det lidt som et sted, som er ligesom en underjordisk kugle med brændende ild, og hvor man konsekvent går rundt og er træt og ør i hovedet og brænder sig, fordi det er frygtelig varmt. Sådan et meget ubehageligt sted. Den næste, jeg skal besøge, er sognepræst Jakob Holm. Han har en lidt anderledes holdning til, hvad helvede er end Christian. Hvad siger Bibelen egentlig om helvede? Siger den noget om, hvad det er for et sted? Bibelen er ikke entydig, når det kommer til helvede. Altså, den er meget flertydig. Hvis du spørger mig sådan personligt, hvad jeg forbinder med helvede, så er det for mig en slags tilstand. Først og fremmest en slags tilstand, som er forbundet med lidelse, og også den her meget svære forestilling om, at lidelsen ikke ophører. Altså en frygt, altså simpelthen også for tilintetgørelse. Det tror jeg er drivkraften i forestillingen også om helvede. Målet med mit liv må vel være både selv at komme i himlen, men også at bringe andre til tro. Hvad man så kan gøre for at nå det her mål er jo forskelligt. Nogle har den nådegave, som man kalder det inden for kristne kredse, at kunne hjælpe andre til tro på en eller anden måde, og ved direkte gå ud og sige, jamen, hør her, jeg synes, at du skulle omvende dig og gøre sådan og sådan. Hvem er det så, der kommer i helvede? Jamen, ifølge Bibelen er det jo dem, som ikke har en personlig tro på Gud. Dem, som ikke har haft mulighed for at blive berørt af Gud, vil på en eller anden måde være noget, de tager det op med Gud. Det skal jeg ikke kunne sige, hvordan han lige vil takle den her situation, men det er uden tvivl dem, som har valgt ikke at tro på, at Gud eksisterer, eller at han vil frelse dem. Jeg er nu på vej ind til Maria Vejrup Nielsen. Hun er religionsforsker, og måske hun kan fortælle mig, hvad helvede er. Jeg vil sige helt klart, at der er flest, som synes, at en forestilling om helvede er gammeldags eller ondskabsfuld, og at man ikke skal prædike, at folk kommer i helvede. Man har brugt helvede til at holde på medlemmerne, ikke? Altså, ved at sige til folk, at de kommer i helvede, så har man, hvis du forlader den her kirke, kommer du i helvede. Det er jo sådan en ret stærk begrundelse for at holde folk inde, ikke? Måske kan man også finde helvede i hverdagen. Helvede for mig, det er mandag morgen. Det er kold kaffe. Jeg lider klaustrofobi, så det har jeg jo i en elevator og sådan, hvor jeg har været klemt inde, og der var ligesom ikke nogen udvej. Hold kæft, det bliver sgu ikke værre. Altså, hvor der slet ikke er nogen mulighed for at komme ud igen. Det er ligesom, hvis man forestiller sig at blive begravet levende i en kiste eller sådan.
så er det jo også, må det være et levende helvede. Den ene synd er ikke større end den anden, men du bruger typisk det billede på det, at jamen, det kan godt være, at man som menneske ser det at være massemorder som meget værre end at fortælle en løgn en gang imellem. Det er alle sammen synder. Gud ser dem så ikke som det her søjlediagram fra siden. Han ser dem opfra, og der er aftryksfladen lige stor. Så om du lever med den ene eller den anden synd, det kan komme ud på et. Det kan selvfølgelig være svært at komme ud af den ene eller den anden. Men de tæller lige meget i det regnskab. Så ja, men det kan lade sig gøre at komme ud af det. Jeg har ikke brug for en eller anden forestilling om helvede for sådan at blive alvorlig i min tro. Slet ikke. Og jeg har endnu mindre brug for en eller anden forestilling om, at der skal være ligesom en balance i regnskabet, så nogen skal det helst gå dårligt. Altså det synes jeg et eller andet sted er en evangelisk, ikke særlig evangelisk betragtning. Så når jeg for eksempel har skrevet i Kristi Dagblad en artikel om, at der ikke rigtig er belæg for nogen læge om helvede i Nye Testamente, så reagerer man meget voldsomt, for man føler det som en antastelse af ens tro, som man har næsten fornemmelse indimellem, den falder helt sammen som et korthus, hvis ikke helvede kan stå så stærkt på den måde. Hvad frygter du ved helvede? Smerten, pinen, magtesløsheden. Altså, man er smidt ud i noget, du ikke kan gøre noget ved, og du får ikke en ekstra chance, når du engang er endt i helvede. Det er permanent en tilstand, du er i. Så det er rent sagt jo det værste, du kan komme ud for. Så der skal jeg i hvert fald ikke hen. Den her fascination af helvede, den forsvinder faktisk aldrig. Altså, man ser det jo meget i dag. Det er jo meget interessant. Der er utrolig mange amerikanske populære serier, som handler om helvede. Altså, man har jo sådan nogle helt klassiske ting som Buffy og Angel, som jo, hvor helvede er der. Det findes, og der er en eller anden slags interaktion mellem helvede og himlen. Og den her nye serie, den er Supernatural, som jo også simpelthen handler om, hvad skal vi gøre, fordi Satan er på vej til at indføre helvede på jorden, og hvad stiller vi så op? Hvis jeg havde været, eller hvis jeg på det tidspunkt også tror, det håber jeg da inderligt, jeg gør, så vil jeg ikke have nogen problemer overhovedet med at snart skulle dø, fordi jeg ved, hvor jeg skal hen. Og det her, det ender lykkeligt, fordi jeg har gjort mit liv op med Gud og fundet min fred i ham. Så jeg ved, hvad konsekvensen er af mit liv. Forhåbentlig. Frygt ikke dem, der slår legemet ihjel, men ikke kan slå sjælen ihjel. Men frygt derimod ham, der kan lade både sjæl og legeme gå fortabt i helvede.